Jeg kan også godt lide popcorn. Ja, men for mange husker. Det gør man af popcorn. Så jeg skal nok huske at spise en masse popcorn nu. Hej. Hej, hej, godt. Hej med jer. Ja, jeg byder altså ikke. Kan du få den op? For jeg synes godt nok, det er svært at få den op. Og jeg nu skifter noget. Hedder du Hugo? Jeg håber, den ikke mere musetid. Det smager musetid. Det var lidt. Så fik det smager musetid. Men jeg tror, den bliver stærk af den. Hej. Prøv at lade den musetid. Den bliver stærk af den.